Så det handler om at få skabt noget vækst i de her medarbejdere, så de tager fat og tager noget ansvar og er med til at bidrage til den overordnede vækst i virksomheden. Det er det, det handler om. Medarbejdervækst handler meget om at skabe et miljø og en kultur, hvor medarbejderne af sig selv ønsker at gøre en forskel og levere de store resultater og tage et aktivt medansvar for virksomhedens resultater. Jamen det betyder, at man kan skabe nogle resultater på et helt andet niveau, på et meget højere niveau, end man er vant til. Altså jeg kommer tit ud i virksomheder, hvor jeg så taler om deres potentiale og de mål, vi kunne sætte os, og en vision for tingene, eller for et samarbejde med mig, hvor de sidder med åbne munder på lyber og siger, jamen det kan vi da aldrig nogensinde levere og skabe. Med de medarbejdere, vi har, der kan vi kun nå dertil og dertil. Men det er jo fordi, de tager udgangspunkt i deres erfaringer og det, de har gjort før. Men hvis man nu sender det væk, og så kigger fremad og siger, hvor kunne vi godt tænke os at komme hen? Og hvilken drøm har vi? Og hvilken vision har vi, som vi gerne vil realisere? Og så kigge på, hvordan vi så gør det lidt senere. Først finde ud af, hvad det er, vi gerne vil, og så finde ud af, hvordan vi får faktisk sat ild i medarbejderne og får dem til at tænke anderledes, handle anderledes og arbejde på en ny måde, således at det rent faktisk er muligt at nå de her resultater. Så det med medarbejdervækst, det handler jo egentlig om, at hvis vi har vækst overordnet, så skal vi selvfølgelig have noget medarbejdervækst nedenunder, som skal være med til at skabe den overordnede vækst. Det nytter ikke noget at bare sætte en vækstplan i gang, og så medarbejderne de bare gør tingene på samme måde, som de altid har gjort, så de får de samme resultater, som de altid har fået de sidste mange år. Det nytter ikke noget. Det giver ingen mening. Vi bliver nødt til at gå ind og arbejde med medarbejderne, få ild i dem, og få dem til at vækste, for at vi kan realisere virksomhedens vækstplan.